2. Hej Katrine. Hej. I dag vil vi lige snakke om dine kostvaner. Ud fra din journal kan jeg læse, at du spiser meget sødt og surholdigt. Og hvis du spiser det, så er det måske en god idé, eller drikker det, så at skylle med vand bagefter. Har du hørt noget om pH-værdien, eller pH-skala? En lille smule. pH-værdien ligger på 1-14. Hvis den er på 7, så er det neutralt. Hvis den er fra 1 til 6, så snakker man om syre. Og hvis den er fra 8 op til 14, så er den på basen. Og hvis du spiser meget surt eller sødt, så falder din pH-værdi ned, og du kan få syreskader af det. Syreskader er det, at du får skader på tænderne. Det er, hvis bakterierne får sukker, så sætter de sig på dine tænder, og det er det der, at det kan give huller i tænderne. Det som vi siger, det er karies. Hvor mange gange børster du tænder om dagen? Jeg børster tænder 1 gang om dagen. Ja, måske skal du prøve at børste tænder 2 gange om dagen. Okay. Jeg vil gerne lige vise, eller du må lige gerne vise mig, hvordan du børster dine tænder derhjemme. Ja. Sådan jeg kan se det. Det må være sådan her. Ja. Sådan. Ja. Så vil jeg gerne lige vise dig måske på en bedre mulighed. Okay. Det er sådan, at du vinkler din tandbørste lidt op til tandkødet, at du kan få lille cirkelbevægelser, sådan at du også tager tandkødet med. Og det gør du hele vejen rundt. Også her på fladerne. Og når du skal ind i munden, så kan du vinkle din tandbørste lidt op. Og sådan at du tager 1-2 tænder ad gangen. Og nu, når du skal lave fladerne, eller tænderne foran, så vinkler du din tandbørste op, og så kører du lige så stille lille bevægelse heroppe. Så vil jeg lige vise dig, hvordan du kan komme ind i mellemrummene med tandtråd. Vil du ikke lige holde den her? Jo. Så kan jeg vise dig det. Du tager tandtråd, og så kører du ind imellem. Og så først den ene side, og så skifter du over til den anden side, sådan at du kan få tandresterne eller bakterierne med ud. Ja. Det må du gerne prøve derhjemme, og så vil jeg gerne lige se dig om 2 uger igen, hvordan det er gået med det. Okay. Det var det.